Der. Ja, jeg vil nu bevise første sætning ud af de 3 logaritmesætninger. Og den første sætning lyder således: log parentes a gange b er det samme, eller er lige med log a plus log b. Og så skal vi minde os selv om for at bevise, at logaritmen er, altså 10-talslogaritmen er, hvad skal man sige, er defineret ud fra x lige med 10 opløftet i log x. Og det vil sige, at nu ser den her formel således ud, at den siger sådan her. Plus 10 log b. Og nu skal vi så nu bruger vi så vores potensregneregler, så den ser sådan her ud bagefter, eller som lyder således her: 10 a gange 10 log b er det samme som 10 log a plus log b. Yes. Og det er det samme som vores første sætning, der lyder således her, at a er det samme, eller er plus log b. Yes. Og det så beviser den første sætning, og der er 3 sætninger, men hvis vi også skal bevise sætning nummer 2,